favoritposition er offensiv midt, og jeg har spillet i BSF siden 2016, og før det spillede jeg i Sundby Boldklub. Ja, Rosa er en spiller, som vi har fået fra Sundby af for et par år siden. En dygtig teknisk spiller og et fantastisk godt venstreben. Sparker rigtig godt til en bold og en spiller med et godt overblik. Rosa også var inde omkring ungdomslandsholdene i de tidlige sæsoner. En spiller, hvor central midtbaner har gjort det rigtig godt. Og en spiller, som er ivrig og energisk og træner rigtig, rigtig hårdt i sin hverdag.